Henry er kun 11 år, men historien melder, at hans søndag middag går og se på byens bordeller. Henry ser på husene, på vinduer og på døre, ser så mange tusinde, beslutter så at spørge. Ser en dame tyk og stor, med alt respekt at melde, siger så de kønne ord. Hør dame, hvor er bordellet? Damen kender mange af de sørgeligste mætter. Hør min dreng, hvad var det, du sagde? Og lille Henry gentager. Ved I, hvor bordellet er? Siger Henry uden at bæve. Og så stikker hun ham per refleks en øretæve. Henry flygter uden ord. Han lægger damen bag sig. Styrter hjem til Henrys mor, for Henry vil beklage sig. Mor, jeg gik og kom i snak med sådan en gammel skude. Det var sådan en, der pludselig smagte en ordentlig en på tutten. Slog hun ganske uden grund, siger moren over dette. Ja, jeg spurgte hende kun om vejen til bordellet. Så fik Henry tæv på ny, og han forstår det ikke. Han hyler først i vildens sky, begynder så at hække. Oprør er hans drenge sjæl, øjnene ligefrem skæler. Da han hækker frem, ja, så kan far sgu selv hente sine seler.